Kan jeg ikke putte Maxen? Vær med, hvis dit dit net begynder at fuck. Eller? Nej, men det optager kun min skærm. Ja. Så nettet, det er kun, når jeg begynder at Med uploade. Tøj. Joachim, kan du ikke booste mig over container? Jeg gør det. Så der, tak. Sygt. Var det ikke jump? Nej, der var normalt. Det Jeg blev boostet. Shit, man. That one dig, man. Han kom bare rundt om hjørnet, og så rundede han bare, man. Shit. Jeg har M4. B det er clearet. Jeg har M4. Og er der et lidt andet våben, jeg kan få? Okay. Hvad vil du gerne? Der, ja. Jeg har en Hey. M4. Ja. Jeppe, må jeg ikke få M4'en? Er du så lille one dig, jeg fik der? Ja, må jeg ikke få en 4'en? Nej. Er der nogen, der vil have en Maxen? Nej. Jeg har råd til AB. Men det er jeg Men jeg køber. har lyst til bare at købe en lille stund for en Maxen. Kom, vi går B, tror jeg. Nej, midt igen. Jeg booster dig. Olle, jeg booster dig. Mid to A. Altså, jeg booster dig på containeren. No ventilation. Er der en, der kan booste mig op her? Måske bagefter. Og jeg blev skæret et HP. Nå, så undskyld, det var mig. Please boost. Ja. Hvilket våben har du? Er det ikke dumt? Yes. Jeg har bad. En main. Han kommer derinde. Jo. Og to, Yes. du ved, B. Er der en main? Jo. Pas på, der er en eller anden der. Jeg planter B. Ja, vi kommer fra... Der er en der. Der er AB. Jeg tager Der er den. AB. Må jeg gerne få AV? Der er en her, og der er en der. Ja, godt. Der er en tilbage, han er den bedste. Jeg skal have A-side. Okay. Lad os frem. Han er A, han er A. Lad os runde ned side. Jeg bliver bare I think it's A. Han tror det er A. alligevel. Nogen bliver os bumpen op. Okay, det er du, William. Han er ved bumpen, han er... Ja. What? Er han? Var han kommet dernede? Det vidste jeg ikke. Han var vel lang. Det vidste jeg ikke. Jeg troede stadig, han var på A. Jeg tror, han er Silver. Oscar. Ja. Nej, Silver i går, han er på AV. Jo, tak. Jeppe, kan Silver du er komme på videre? AV. Jeg køber AK. Hvis han får mig ikke selv. Og jeg er elendig med... William, kan du... Nej, det er Joachim. Kan du booste mig? Vi er kommet med B, eller? Ja. Oscar, drop mig lige bomben. Der er en mere B. Hvor er du henne? Sådan. Mere, tror jeg. Der er en mere rush. Okay, jeg fik ham. Mere, Kan jeg måske få ace? Nå, okay. Oscar. Lige meget. Fordi han var ved at skyde mig. Ja. Nej, det er undskyld, Jeppe. Ja, det er fint nok. Jeppe, Jeg står bare her. Bare gå tilbage på side. Jeg kan have bomben herfra. Jeppe, kan du booste mig op til... Hvad er det nu, det der oppe der? Jeg kan ikke huske det. Run boost. Ja. Ikke lige nu. Det kan være lige meget. Du kan bare gå heroppe, fordi at, der er alligevel ikke... Vi er alligevel helt oppe på A-side. Ja, jeg har lige clearet lang. Der er ikke noget lang. Der er lidt vist. Good job, bro. Good run, guys. Ja. Fuck. Shit. Godt kom, det her godt kom. Ja. Jeppe, nej, Oscar, optager du? Ja. Goodie. Får du nogle syge skills, så det er godt til at optage. Altså, jeg fik... Jørgen, vil du have min fede AK? Jørgen, Eller- vil du have skin AK? Ja. Only syg. Jeppe, kan du booste mig igen? Nej, ikke lige nu. Oscar, er der sound? Kan de høre dig? Altså, kan optagelsen høre Ja, dig? de hører os alle sammen. Nice. Ja, tak. Er det en fin smuk eller hvad? Hvem er gul? Okay, det er Silver. Okay. Han Hvem er er A. det, der lige har... Nå, okay. Det var ikke lige den bedste skin. Det er flash. Nej, sorry. Det var ikke. En har skudt vendt. Er det en af jer? Igen. Jeg tror, det var... Grøn. Behind. Det ved jeg ikke. Så Jeppe, bag dig
Oscar, bag jer. Der. Ja, det er den. Jeg løber fra spawn af og prøver at tage bomben. William, det er den. Spørg lige bag jer. Ikke der, ikke Jeg der. er her. Jeg er her. Undskyld, jeg kom til at skade dig. Ej. Fuck, jeg er ringmand. Jeg vil carry jer hele der game. Gå væk. Ja, de sidste, de er B. Begge to. Plant A. Oscar, den er sgu da fed nok, din kniv. Bare kig midt, Oscar. Jeg Kig bare, midt, nej, midt. bare der. Bare bliv derinde. Bare bliv derinde. Hallo, en er nødt til... Ja, bare bliv. En er nødt til Kig bare... midt, en eller anden. Nej, ikke peek. Bare bliv. Bliv stående. Rolig, jeg kan høre bomben. Oscar, pas på, at de kommer derfra. Ja, jeg tror, det kommer fra midt, eller midt. De kommer ikke squeeze, det har de tid til, tror jeg. Jo, de har tid. De har tid til at squeeze. Og så er de inside. De prøver ninja. Nej. Nej. Jeg kunne ikke høre dem. Fuck. Han flashede Jeg fik, på det han rigtige tidspunkt. flashede helt vildt. Vi kunne ikke se noget, dreng. Nej, det så jeg. Jeg kigger også på dig. Og så laggede jeg helt vildt, fordi der bare var 2 smokes. Nå, ja. Og det var... Ja, du skulle da også nå en irriterende smoke, jeg vil lige komme ud af squeeze. Ja. Jeg kan bare gå B den anden gang. Hvem kan booste mig? Ja, Oscar, vil du gerne? Jeg booster ikke, fordi at jeg har... Nej, boost. William, du skal boost. Det var godt, jeg ikke døde. Jeg har Der er paintball. en B, tror jeg. Ja, der kommer nogen B. Okay. Der er en close højre, fik ham. Jeg kan Jeg er incendiary ind på sitet. En lige når man kommer ind, han har 6 HP. En har 6 HP. Han er heavens. Ja. Heavens. Oh. Ja, vil du pick? Hvor er der en? En vent. Oppe. Heaven. En oppe til højre. De er begge to der, William. En op. Maybe. Og så kommer der en bagfra. Behind you. Til helvede. Fuck, Upstairs. Heaven. Upstairs. Nå, Oh ja. my god. Det er også bedste på deres to hold. To your right, ja. Yes, der. Nej. Hvorfor pig? Så vi har masser af penge alle sammen. Ja. Jeg har 7.000. Jeg har 13.000. Og helt seriøst, var det ikke en god reaktionstid, jeg lige havde deroppe ved vent? Hvis I kiggede. Nej, det var ikke så fedt alligevel. Du havde jo sigtet på ham. Gå B. A, I mean. Og han skriver easy i chatten. Ja. Han skrev EC i starten. EZ. Ja, EC. Drenge, Ja, kom. han skrev EC først. Følg med. Gå af, når vi siger, at vi skal gå af. Jeg flasher igen, Oscar. Godt. Ja. En midt i highway. Han er over på container. Lad nu være, Frederik. Ja, ringer han. Nej, det er bare en, der hedder Frederik. Min mor har passet engang. Som sidder og skubber mig i ryggen. Okay, en død. En midt. Gud, Ej, jeg lad være ikke op, Frederik. Jamen, så lidt et jump der. Jeg ved ind ved den der Truck. lige til venstre nu. Eller Var det ham? Ja. skynd dig til bomben. Skynd. Tag bomben. Han er ude ved Kara, tror jeg. Ja, der. Oh my! Nej, William! Det må ikke ske. Drenge, nu går vi af alle sammen. William, du skal ikke købe AP. Vi taber kun bomben på, fordi alle sammen ikke hører, hvad vi siger. Jamen, bomben må aldrig gå midt. Nå, men Bomben må aldrig gå midt. hvorfor går I så midt med bomben? Jamen, det er det, jeg ikke forstår. Gå af. Der er sgu ikke. Nej, men William, du skal ikke købe AP, for du er dårlig med den. Nej, jeg er ej. Jeg er bedre end Joachim med den. Jeg holder med den. Okay. Jeg laver en lortesmoke. Hvor er flash? Okay, jeg flasher, hvis der I åbner.
Der er en ude til højre. Jeg kan ned hæve ham hernede. Han er der. Åh, shit. Oh! Den gik efter mig. Den gik efter mig. Jeg står om bag døren. Pas på. Der er en, der kommer. Jeg tror, der er en, der kommer bag jer. Men ikke endnu. Den kommer senere. Den kommer. Han kommer bagfra. En bagfra. En bagfra. William, han kommer der. Pas på. Tag den. Pas på, de flasher. Eller... Ej. Jeg tror, han står om bag døren. Jeg er ikke sikker. En ved en. Jeg vil tage bomben og løbe af. Nej, løb af. Jeg vil tage bomben. Jeg vil deres tredje bedste, den har den. Du er vores bedste. Nej, Jeppe, den var. Åh! Hvad var det lige? Hvad var det lige, Jeppe? Du ved ikke. X. Så, jeg skriver lige i chatten EZ, men I kan ikke se det. Fordi at jeg har blokeret jer. Og I har blokeret mig. Men jeg skrev EZ i chatten. Nå, vil du ikke have drop? Er der ikke nogen der... Vil du ikke have en AK? Jo. Nej, jeg vil gerne bare digge. Jeg har den. Ja, er der nogen, der gerne vil have en AK med skin? William, vil lige glade med dit lorteskin. Åh! Den er sgu da begge på. Stine, hold Ja. kæft, det er ikke det, vi snakker om. Jeg smoker inde på selve sejlet. Jeg har ligesom... Jeg one-tappede ham lige. Jeg brugte et skud. Jeg flasher igen, og jeg nader. Pas på. Tager jeg nok skal få et kill. Bagfra. Jeg sagde jo nok skal få et kill, altså. Slap nu af, jeg har ham. Bagfra. Han er sidste af ventilation. Han er ude på taget. Boost mig! Jeppe. Okay. Nej, du kan bare booste mig. Nå. Jeppe, jeg fik det to. Jeg sagde jo ikke behøves noget drop. Oscar, vil du lige se mit skin? Jeg topfragger, jeg har 16 kills. Og jeg har bare sådan 6. Go middle. Jeg tager bare lige min deagle skills frem igen, eller... Ej, flash. Jeg har smoket. Nate! Olle. Jeg flasher. Der kommer en bagfra. En til højre. Nej, jeg kommer bagfra. Hør, tag den der bombe der. Tag bomben. Gå væk. De kommer bagfra. En inde B. 2 B. Og en bagfra. Olle, der kommer en her bagfra dig. Nice. Jeg plyser ham, fordi han flasher. Og jeg er nede og kigge væk. Nej, jeg har 18 kills. Og du stemmer om at spille en smider ud, eller stemmer om at smide en spiller ud. Eller en smid ud. Eller en smider Var det en okay smoke, jeg lavede før? Den der, hvor det var den smoke, som vi kunne vente. Go big guys, så ikke gå med. Okay, jeg smoker vent igen, så vi kan gå vent. Jeppe, det var dig, der satte bomben, ikke skulle gå med. Det var ikke mig, det var William. Ja, men det skal den ikke. En sniper. Ej, der er flash. En til venstre, eller hvad? Hvem er det, der lige fejrede der? I smoke. Jeg fik et spray. Jeg går bare af. Oscar! Jeg går af, dreng.
Oscar, hvad laver du? Kan I komme med mig, eller? Nice. Okay, godt lige nu, Eko. Easy kom, drenge. Man kan jo ikke sige easy, kom nu. Det er fint. Olle, du siger ikke en skid, mand. Olle, kan du høre? Kan du sige noget? Vent lige. Har min mic været muted hele tiden? Ja. Ja. Oh my god. Ha! Hvad smager, drenge? Da han havde AV, ham der. Du ved, William. Jeppe, han er derinde sidste. Jeg ved det. Okay, jeg skal bare... What? Han er skadet 35 sidste. Han kommer derop. Eller nede. Eller nede. Og Eller- vent, bare vent. Eller vent. Eller ventilation. Han kommer ventilation 100. Shit, flash, mand. Vent, bare vent. Heller ikke stå. Skal bare blive vente. Jeg kan godt lide det her spot her. Nice. Hvad har han? Okay, han Jeg tager altså bare en dirkelrunde, drenge. Ja, du har haft... Du har haft... Jamen, jeg har 16.000. Der, ja. Du har haft muted din mic hele tiden. ja, ups. Så I er... Hvorfor skal jeg have den? Nej, undskyld, Jeppe. Wow, det betyder, Skal jeg bruge på den til- videoen, der Nej, kan man ikke fuck engang mig. høre min stemme. Jeg ved ikke, hvorfor skal jeg have en AK? Ja, du kan få den AV der. Tag den AV her. Jeg ved, jeg bruger jo kun... Jeg ved en AV alligevel. Men jeg bruger jo kun dirkel. Flasher. Jeg flasher. Pas på. Hvorfor Du skal flasher? nå, jeg flasher. Jeg Jeg flasher. flasher. Der er en wind. Der er en sniper med AV og en til højre, en op til højre ved kasserne ved dig, Oscar. Der er en. Der er en deroppe, og så... Ja, der. Nej, så der er en over dig. Nej! Nice. A er clear, og B går A. Jeg tror, jeg er clear. Der er Midt. en sniper, Nej. en sniper. Ja, han er ude lang, han er ude lang, William. Han er lang. Bare vent. Bliv stående der, bliv stående. Bliv stående, ikke nej! Lad nu være. Han kommer der. Bare prefire ham, hvis du hører ham. William, det er dumt. Nej, ikke gør noget. Bliv stående. Bare løb, han har vist AV. Jeg tror, han saver. Ja, løb. William, han saver. Ja, du er død. Nice sted. Lad nu bare være med at smoke, hvorfor gør du det? Det er spil af monies. Han har AV. Nå, drenge, ingen drop. Jeg sagde lige ingen drop til mig. Jeg køber Okay, ikke. nu er jeg LM4. Jeg smider den bare igen. Jeg har ikke lige droppet den. Kan du ikke bare spille med et normalt våben, jo? Jeg Hvor spiller vil det David. Jamen, det er jo ikke sjovt. Til sidst, så taber vi på det. Ja, er der nogen, der kan booste mig container? Joachim, kan du booste mig container? Nej, så er teamkill. Gør de hver rundt. Ja. Nej, det gør de ikke. Okay, der er en... Ja, shit, det var en hurtig runde. Se, jeg fik flest drab. Fik et, vel? Jeppe, det er kun Jeppe, der ligger over mig. Er der nogen, der vil have et dirkeldrop? Jo, tak. Der ligger en på jorden. Nå, okay, så køber jeg bare selv. Eller Joachim, eller William, kan du booste mig container? Oh my god, jeg... Skal jeg ikke bedre lide med det her? Ja, det er Det kan være med at tage alle mine kills. Stop. godt, der sagde det.
Nej. Så Er det bag... clearet? Hallo, hvad fuck? Jeg troede, I holdt midt. Der er både en bag for mig midt, og en foran. Der er en af. Yes. Bag forfra. Jeg kan altså godt spille med Deagle. Ej, Oscar når 3 gilt mere end mig, men den går alligevel over. Ej, jeg tager Deagle i første runde, drenge. Jeg tager Deagle i første Nej, runde. lad nu være. Nej, Vi kommer til at tabe Ja. for dig, virkelig. jeg er rolig. Men jeg har bare købt kit. Jeg synes, Kit det det er er bedre end armor, synes jeg. så alligevel bare jo, når det er pistolrunde. De har den der Ja. Glock der, du gør noget. Ja, jeg men køber jeg har kæmper. headshot. Men jeg kan headshot. Det kan de ikke. Så man Jeg går vi. skulle da ikke ramme en skid. Lad os se Så den. har jeg kun mig ved, men. Slet ikke halvdelen af min kills, det er Deagle. Nej, du skulle da heller ikke Der er alle en sammen tag, dig. der er en tag, der er en tag. En B. Der er en Der er 2 tag, der er 2 tag. A med Tech 9. Oh my god, altså. Nej. Nej, jeg har ikke flere skud A til med min. Tech. Dreng, jeg sagde A med Tech 9. Hjælp, jeg har ikke nogen våben. Åh. Nogen. Jeg kan ikke købe Nej, det er ikke 9 der. ræb nu at se så. Jeg tror bare, jeg køber first buy. Ja, jeg laver bare et first buy lige. Hey, nu skal jeg nok lade være med at spille kun med Deagle. Nej, de opgiver. Ja, det er jo kun godt. Nej, det er sjovt at spille hele kampen. Nej. Yes, silver 3. Jeg kom i silver 3. Åh, jeg vil fik gang 2. Yeah. Oh my god, jeg fik en lorteskin. Prøv at se, de var Silver Elite, Silver Elite, Silver Elite Master. Oscar, kom til. Drenge, jeg kom silver 3. Syg. 2 sekunder. Drenge, jeg er lige om lidt. Ja. Ej, kan Asger ser vores kamp. Nej, gjorde han. Ja. Ja. Hvilket map skal vi spille? Kan vi godt have et til? Vil vi ikke bare spille lidt cash igen? Jeg føler mig fuld cash. Eller noget... Jeg vil gerne spille... Hvorfor spiller jeg fad bare selv? What? Han er sgu mega selv. Okay, drenge. Jeg spiller Inferno. Drenge, jeg skal... Nej. Hvad er det? Hvad skal du? Jeg skal lige